Vi vil gerne anbefale et album af The Roots, som hedder Dilla Joints, som er et album, vi faktisk alle sammen har lyttet ret meget til, uafhængigt af hinanden. Jeg kan sige, vi finder i forvejen ret meget inspiration i Dilla. Og så tænkte vi, hvis der er nogen, der ikke har hørt The Roots, så er det i hvert fald en vildt fed plade at lytte til. Så det vil vi gerne anbefale.